Li-Ning Yujing 2.0. En super lækker mængdetræner fra Li-Ning. Det er faktisk ret lige til med den her model her. Det er en mængdetræner, som bare tilbyder masser af komfort, helt grundlæggende. Der er lækker polstring omkring hælen. Der er polstring i pløsen. Resten af overdelen er blød og behagelig, og der er masser af plads ude ved tæerne. Så helt overordnet, så er det bare en super dejlig sko at tage på. Hvis man kigger her, så kan man se, at mellemsålen er der rigeligt af. Og udover det, så er det lavet af et materiale, der hedder TPE, som helt overordnet har den fordel, at den er ret resistent over for temperaturudsving. Og det betyder faktisk, at uanset om det er varmt eller koldt, så vil den være blød og lækker at løbe i. Og det er jo selvfølgelig en fordel særligt om vinteren i et land som Danmark, hvor sådan en klassisk EVA mellemsål kan blive rimelig hård faktisk at løbe i. Resten af geometrien her, man kan se, der er et rimelig godt rul på her foran, og udover det, så er sålen faktisk lavet med et rimelig godt spor på. Jeg har personligt løbet i sne med fin funktion i den her. Selvfølgelig er det ikke en trailsko, men det giver altså rimelig godt greb, den her ydersål her. Udover det, så kan du selvfølgelig også få et rigtig godt greb, hvis du skulle smutte forbi en skovsti eller lignende. Så på den måde, så er det altså en ret fed mængdetræner, synes jeg, som jeg har været super glad for at løbe i. Så skulle man fremhæve et par punkter til den her sko, så vil det altså nok for mig være komfort og alsidighed til en ellers klassisk super fed mængdetræner.